Hej, jeg hedder Kirk, og det er mig, der blandt andet holder foredraget Slut fred med din krop. Og hvis du tænker, hvad går det ud på, så her en lille video omkring, hvad det egentlig er. Foredraget tager udgangspunkt i min personlige historie omkring nogle af de ting, der har gjort, at det for mig har været svært at være sammen med min krop, og har gjort, at jeg ikke rigtig har connectet med den, og har virkelig brugt meget tid på at have min krop og tale grimt om min egen krop. Den rejse tager jeg dig med på, og så tager jeg dig med på nogle nedslagspunkter i, hvad har givet mening for mig undervejs. Det har blandt andet været at dykke ned i noget omkring skam. Det har været at dykke ned i noget omkring skyggesider, og også kigge lidt tættere på, hvad det er for nogle relationer, jeg har med, og hvad for nogle burde jeg måske sige farvel til. Så kommer der masser af tips og tricks til, hvordan gør jeg i min hverdag for at have et godt forhold til min krop. Men vi kommer også til at snakke om, hvordan kan du lave en strategi for, hvordan du kan gøre for dig i dit liv. Du er meget velkommen til et foredrag. Der er sat masser af datoer op, både i Aalborg, Aarhus, Horsens og København. Jeg håber, vi ses.